Og så har vi fået nogle virkelig gode museer heroppe. Ja. Ej, jeg tror bare, vi går nogle ture i skoven og graver lidt efter orme til fisketure og sådan noget. Nej. Vil du have et glas solbærsaft i stedet for? Nej. Hvordan kan det være, I er gift, når han er så grim, og du er så pæn? Er det også derfor, I ikke har nogen børn? Fordi han er så grim? Ikke nu. Hvad er det for noget at spørge om? Er du fuldkommen idiot? Ja, det skal hun bare sige undskyld for, Anker. Nej. Hun har kaldt mig det der hele dagen, og det bliver jo ved at overbevise med sådan nogle ting. Det er da dig, der skal sige undskyld til mig og Werner. Hvorfor det? Jeg har da overhovedet ikke sagt noget, der er løgn. Men det kan jeg da bare gøre. Så kan jeg da bare sige, du er grim. Så er du ikke pæn mere. Så er du bare grim på at se, hvor grim hun er, Anker. Hun er gammel grim, jo. Ej. I skal ud herfra lige nu. Forsvind ud af vores hus. Slap af. Han har en diagnose, okay? Lige siden han var lille, har Manfred kæmpet med, at alle har været efter. Ej, undskyld. Vi vidste jo ikke, du havde en diagnose. Det er jeg virkelig ked af. Sådan noget må I jo også lige sige. Du smadrer lige i hovedet, før nogen kunne nå at sige noget. Ja, hun går også til boksning. Og ikke bruge boksning privat, for helvede. Det var et lille jab. Nå, nu vil jeg gerne have mit glas med saft med solbær. Ja, undskyld. Hvad med dig, Anker? Er du til jazz?